Hej og velkommen til 6464. Velkommen til Flappy Bird MMO, som er en multiplayer version af Flappy Bird. Jeg spiller sammen med Miki. Sig hej, Miki. Hej. Hej. Og der vil selvfølgelig være et link til beskrivelsen nede, og vi skal bare lige vide det. Jeg har aldrig spillet Flappy Bird før, det er faktisk min første. Jeg nåede aldrig at prøve det, fordi jeg ikke sådan rigtig var interesseret. Jeg kan se Miki, han er sådan blå over til højre nu. Han er lige faldt ned sammen med mig. Men Miki, han er en blå, og jeg er den kraftige rødfarvede der, som I kan se. Og ja, I ved nok, hvad Flappy Bird går ud på, ellers har I set det allerede. Vi skal flyve ind gennem de der af. Det er simpelthen så simpelt et spil, men det er så svært. Ja. Det er derfor, så mange mennesker det bliver sur. Det er derfor så mange BOOM! Hvem skal blive sur over det? Jeg er en af dem. Ja. Det var også derfor, var det ikke også grunden til, at den blev fjernet fra App Store og alt det der? Da folk simpelthen bare blev alt for sure af den. Og smadrede deres telefoner. Ja. Der var også på et tidspunkt en, der dræb en, der stak en, stak sin egen bror, fordi han ikke kunne finde ud af spillet, og han kunne. Hold da kæft. Ja, så kan jeg sgu godt forstå, hvorfor de fjernede den. Ja, det. Men jeg har også hørt, at dem, der laver Flappy Bird, der laver et nyt spil, hvor man skal lave sådan en fodboldjulering, du ved, med deres... hvad hedder det? Nej! Nej! Vi fulde sad. Vi døde på den samme pipe. Ja. Der splattede jeg så ud mod jorden. Hvor er jeg henne? Nå, der var jeg. Ej, det er så confusing, når der er så mange andre fugle. Jeg troede kun, det var os. Jeg troede egentlig også... Fuck, det går godt nu. Fuck. Nej. Nej. Men der står... Altså ved partiet, der står der Bio00 og Dwarf 29, og så står der 238 andre mennesker. Hvorfor lige andre mennesker? Det ved jeg ikke. Rasmus, vi er så awesome, at der kommer alle mulige andre mennesker herinde. Jamen du ved, vi har en hel fanbase jo. Vi overtager verden med Flappy Birds, der bare flapper ind i alting. Der er ingen, der kan komme igennem. Og når vi gør det, så forvandler vi os alle sammen til Fapping Birds, og så står vi bare fapper. Nej, Rasmus, du kommer længere end mig. Nej! Miki, ved du hvad? Ved du, hvordan man flyver i Flappy Bird? Nej. Man prutter. Wow. Det er Farting Bird. Seriøst, så er det egentlig kalder sig for PewDiePie. Vi gerne er stadigvæk dårlig hals. Nu ved jeg ikke, hvad for en video, om det er Splæk, eller om den her, der er kommet ud. Det er Splæk. Men i hvert fald, Miki er dårlig hals. Wow! Jeg talte med anden røm, jeg har ikke sådan rigtig været sur indtil videre på det her spil her. Nej, det er mere sjovt. Altså lige det her, synes jeg faktisk er okay. Mm. Oh my god! Oh, nej! Jeg har slået min rekord! Min rekord, den... Okay, jeg er splattet. Hvordan kan man se, hvor mange pipes man er kommet igennem? Faktisk tæller den for hver eneste flap, du kommer igennem. Hvordan det? Hver gang du klikker ned i venstre hjørne, der nedenunder dit navn, der står der score. Hver gang du laver flap, så tæller den. Hvorfor er det ikke, når man kommer igennem pipesene? Jamen, det ved jeg ikke, det er sikkert noget åndssvagt. Og så står så en personrekord lige ved siden af, som i mit tilfælde er 23 flaps. Jeg vil så egentlig sige, at man bare kan spamklikke meget hårdt. Gæt af på. Skal vi ikke bare tælle efter pipesene? Jo, lad os tælle efter pipesene, så sidder vi sådan en tæller ind i hovedet. Nej, jeg fik ikke nogen. Okay. Nej! Ellers så sidder og sætter sådan en tæller på. 1, 2, 3. Den er så 3. Okay. Det ser ud som, det går okay for dig. Ja, det går egentlig også okay for mig. Men jeg sætter en tæller på i videoredigeringen. Au. Okay, der døde jeg. Hvad stod det der? Eat my D. Okay. Der var en, der havde en penis som brugernavn, kan jeg se. Det tror jeg i hvert fald, det var en penis. Ja, det var det, skisme. Det er penisbird. Det er en fapping bird. Nej, vi begge to døde på den samme. Mæ.
La Ja, la jeg la går la videre. la lige. Ah. Og jeg mand, tænkte, den sang sidder altså bare fast på en til jer. Wow, den har Big ændret sig. Bang. Ja, så er der kun os. Nej! Åh, så tjørner vi Åh, bare alt oh, muligt. der kommer sådan et skilt. Nej, nej! Oh my god, jeg lavede high... Jeg fik highscoren, og jeg fik en krone på grund af, at jeg lavede highscoren. Åh, oh, fuck dig. Ej, øv, nu mistede den, fordi der var en, der kom længere end mig. Okay, jeg skal nok slå den, Rasmus. Nå, men jeg fik da en krone. Nej, jeg kommer aldrig videre. Jamen, det var egentlig ret fedt, at man får sådan en krone. Der står et flag for den, der kommer længst. Server highscore. Ja, undskyld! Spiller. Hua, hua. Ah, oh, come on. Nå, der har vi... Jeg kan ikke engang nå at se, hvad vedkommende hedder. Han hedder et eller andet med Mala. Maria is cute eller sådan noget. He is so cute et eller andet. Poopie pie. Han er poopet. Ja. Hua. Hua, hua. Nej, come on. Man kan også se server highscoren, kan jeg se, og den er åbenbart på 54 i det her spil her. Jeg er lige i hælen på dig, Miki. Nej! Lige meget. Nå, du kom der en pipe længere, end jeg gjorde. Jamen, jeg tror, jeg ved, hvorfor der er så mange, eller hvorfor vi hele tiden rammer de pipes der, Miki. Det er jo simpelthen, fordi vi ikke kan modstå de pipes der. De store Nej, stive, jamen, de store stive pæle der, det er simpelthen umodståeligt, jo. Nå, det tror jeg ikke helt på. Jamen, jeg vil gerne være ligesom Mario, jo. Jeg vil gerne igennem de der pipes der. Prøve at være ligesom Mario. Hvorfor er det ikke lykkes altid lige så godt at komme derind? Oh my god, så meget scoren er på 75. Hua. Jeg plasker på blod. Okay, lad os fortsætte sådan et par nu. Et par... Ej. 20 år senere. 20 år senere. Ja, jeg klarede endelig en. Wow, vi er døde på grund af lag. Hvor hyggeligt. Ja, det er så det, der sker, når der er så mange identiteter på en gang. Ej, vi døde på samme point. Boink, boink, boink. Det er nu, Rasmus. Hvorfor? Jeg er awesome. Jeg har så meget at leve for. Jeg kan flappe hele tiden, jeg kan fappe hele dagen. Nej! Og jeg splatter lige ud mod jorden, fordi så sejrer jeg. Fordi jeg kan godt lide jorden. Jeg kan faktisk ikke lide at flyve i. Jeg er en strus med en kort hals, simpelthen. Jeg elsker jorden mere, end jeg elsker luften. Fordi jeg kan i virkeligheden ikke flyve. Det er derfor, jeg sådan står og basker med vingerne hele tiden. Ej, seriøst. Hvad er en klam af det her spil? Det er simpelthen så lortet. Der er en grund til, at jeg ikke spillede det på telefonen. Fordi jeg synes, det var for lortet. Som sagt, der vil være et link til spillet dernede. Det er gratis, og du skal bare gå ind på browseren, give dig selv et navn, og så er du i gang. Det behøves man jo ikke. Ej, du behøves ikke give dig selv et navn, men det er sjovere. Hvad er så det? Kan alle folk se dig. Så kan du for eksempel kalde dig for... Pink Antelope, som jeg kaldte mig første omgang, men jeg nåede heldigvis at ændre mig til Korfman 29, som er til vand, som er egentlig navn. Pink Antelope, sagde du. Jeg nåede heldigvis lige at ændre min navn til Pink Aben i stedet for. Ja. Nej, jeg også så distraheret mig. Men... Der kom lidt pludselig sådan en blå fus, og jeg blev helt distraheret over. Okay. Wow, der er virkelig nogen, der får basket de vinger der. Der er en, der er nået op på 116. Hvad? 116 Nej, flaps. 116 faps, mener jeg. Hold da op, jeg må gå godt til. Ja. Nej! En personlig highscore er på 29.
Ah, det samme mine også. Sejt! Det er måske derfor, du ikke kan komme længere, Miki. Fordi det er dit lykketal, og du må ikke træde væk fra Nej, det nu, hvor du er der. Mit lykketal, det er 29. Mm. Var det ikke også det, du lå på? 20. Nå. Jamen, det er måske derfor, jeg så ikke kan komme længere, fordi dit lykketal ikke tillader mig at gøre det. Nå, er du på 29? Ja, min personlige rekord er 29 fabs. Wow, så er du godt nok bagud. Altså, er det real life, eller er det flabby? Jamen, det er begge steder jo, du ved. Multitasking. Jeg tror, vi er en anden på en milliard, eller sådan noget fabs, eller real life. What? La, what? Okay. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad skete der, men jeg var lige pludselig tre steder på en gang, eller sådan noget. Hvordan det? Jamen, du stod og snidte til min numse. Det kan jeg ikke gøre. Okay, om tre minutter, så tror jeg, vi stopper med videoen. Fordi så er vi i hvert fald fortsat i lang tid. Altså, øj, jeg rådte pakken, men den... Jeg tror i hvert fald, efterhånden vi er nået op på sådan kvarter 20 minutter. Det tror jeg ikke. Jeg tror kun, vi er nede på 5-6 minutter eller sådan noget. Ja, jeg tror, vi har fortsat længere tid. Fordi i hvert fald over 5-6 minutter, for det var der, hvor jeg tjekkede tiden sidst. Lange måder til. Jo. Jeg har stadigvæk ikke slået min rekord. Det var en gang i en. Jeg ved, hvor mange kliks, man kommer til at høre i denne video. Man i hele taget kan høre kliksene. Nå ja, jeg testede lidt mere med greenscreen her i eftermiddags til livestreamen. Jeg kom tættere på, men på grund af min åndssvage belysning her i rummet, så har jeg ikke været i stand til. Om nu på 23. Wow, det er godt gået. Ah, come on! Den er ramt. Okay, Rasmus, skal vi vente? Vi venter lige på hinanden. Vi dør begge to. Ja. 3, 2, 1, og flap. Au, okay, jeg er død. Jeg fortsætter, og jeg er død. Til anden pipe. Ja, okay, en sidste omgang. Den er kommet længst vinder, okay? Ja, 3, 2, 2 1, nu. Flap. Ej, jeg er død. Nej, det gjorde jeg. Ej, du kom længst, fuck. Du kom lige længere med et næb eller sådan noget. Nej, så måske vi fortsætter. Nej! Okay. Okay, 3, 2, 2, 1, fab! Okay, nu kan vi i hvert fald følge efter hinanden. Oh shit. Nej, jeg død! Det gjorde jeg også. Nå, men tak fordi I er med. Ses senere, dværggrise. Åh, for at søge hovedet dværggrise i dag.